Hej, velkommen til. Vi vil i dag vise jer, hvordan du samler din InnoPet-klapvogn. Og til det, der er det rigtig godt lige at have en hjælper, når man skal have den op af papkassen. Så er der sådan en lille guide her, som der viser, hvordan du samler din hundeklapvogn. Nu har mig og Christine brugt det mange gange, så vi gør det uden manuel i dag. Der er et forhjul. Ja, det kan man kende på, at den har de to her. Jeg er bare at sætte ind over der, og så sætter de fast med et klik. Man lige starter med at slå klapvognen helt op, og der siger den et lille klik her. Det gør, at den er helt samlet. Yes. Så skal vi have en bremsestang på. Sådan der. Og så siger den en kliklyd. Yes. Så skal der et hjul på hver sin side. Og de har sådan nogle smarttryk her, som man også bruger, når man skal have dem igen. Sådan der. Sådan der. Og så kan du høre, at det sagde et lille klik her. Så er de sat rigtigt på. Yes. InnoPet-klapvognene er super nemme og smart at have med at gøre. De har enhåndsbetjening, hvilket vil sige, at du trykker her på de røde knap og drejer. Og så kan du klappe din hundeklapvogn sammen. På samme måde nemt, når du skal have den op og stå. Sætter du bare din fod på bremsen her. Klik. Så er den klar. Her foran, der kan man vælge, om hjulet skal køre lige ud. Men man kan også få det til at dreje. Trykker man bare her. Sådan der. Så er hjulet frit. Og nu er man klar til at køre i cirkler. Den her model og den, som Christine står med, det er vores to topmodeller. De to klapvogne er meget, meget ens. Den største forskel, det er hjulene. Begge vogne har en stor kabine, og det gør også, at man nemt kan have sin hund med ind alle steder. De fleste caféer synes også, det er okay, at man har sin hund med, når man har den i hundklapvogn. Ja. Sådan der. Så kan man faktisk åbne her, og så kan hunden selv hoppe op i. Og så er der en pude. Det er der i alle modellerne, kan man se her. Den sidder fast med noget velcro her, og så kan man tage den op. Og rengøre den, ikke? Ja. Ja. Begge de her vogne, de kan holde til hunden, eller op til 25 kilo. Og kabinen passer nogenlunde til, at man godt kan have to små hunde siddende her i. Man har svært ved at have en hund på 20 kilo i. Det kan godt være lidt svært. Ja. Men til gengæld så er der kur nedenunder. Så hvis man nu har været ud at handle til sig selv, eller man har noget med hundens med, så har man det faktisk med på tur. Det gør den super anvendelig. Og det bedste ved det hele er, at der er to kopholdere. Ja. Vi har mange kunder, der spørger os, jamen, hvem køber en hundeklapvogn? Og det er der mange, der gør. Fordi det er jo ikke bare pjat. Det er jo også, at man kan have en valp, der ikke kan tåle at gå så langt, som den voksne hund gerne vil. Eller hvis man har en seniorhund, der har nogle problemer med ledene, ja, så er det faktisk rigtig godt at have dem i hundeklapvogn. Så er det her en fed måde, hvor man kan have hunden med. Den kan sidde i ro og fred. Den kan komme ned og gå, når man synes, at nu har den lyst, og man kan få den op og slappe af, når det er den tid til det. Og så er der mange, der bruger dem på ferie også. Ja. Fordi så har man hunden i sin egen lille base her. Ja. Og det er super nemt at komme rundt med. Ja. Så vi håber, at I har været glade for at se med på vores video omkring InnoPet hundeklapvogn. Og vi glæder os til at se dig i vores butik. Hej hej.